Halløjse folkens, og velkommen til Mr. Forcings YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Mr. Forcing, og whoop fucking whoop, vi skal videre her i Prison of Jericho. Sådan, gutter, vi skal til at videre, og det bliver en hård dag, det her. Jeg tænker lidt på at gå ned og så bare farme en masse ned i minen, håb på, at der er en masse kul, vi kan mine og sælge, og så ellers bare tage den derfra. Og så se om vi kan få begyndt at få købt nogle ting, sådan så vi kan gro lidt weed i vores celle, og så se om vi ikke kan lave 50.000 den vej, så vi kan komme op i den næste rank, som er gul. Men i hvert fald, velkommen til. Nu skal vi tage i gang. Har de noget, jeg skal sælge her, inden vi går videre, tror jeg. Jeg skal også lige købe sådan en der. Og sælger vi lige dem her. Sådan der. Boom. 40 clay for 4. Ja, okay. Rip. Men i hvert fald, jeg vil gå i gang med at mine her. Og ja, nu ser vi, hvordan det går. Sådan der, så gik min iron hakke her, den gik simpelthen død, og vi fik der nogle gode ting her, hvis jeg selv skulle sige det. Nu må prøve at se, hvad det sådan kan blive til. Jeg valgte nemlig også at prøve at hakke lidt af de her sådan, cobblestone af, men nu ser vi, hvordan det ledes. Men i hvert fald, jeg skal i hvert fald bruge til en ovn, så derfor så gemmer jeg... Nej, okay, dem solgte jeg så åbenbart. Ja, okay, så må vi ud og lave nogle nye. Men i hvert fald, jeg skal i hvert fald bruge til en ovn, så jeg kan lave dem her om og få dem solgt. Men i hvert fald, clay og blok der. Sukker, det kan jeg så ikke lave. Okay. Hvorfor har jeg sukker? Nu er der noget mærkeligt noget. Men i hvert fald, vi fik op på 300 simpelthen. Det var bare ikke nok. Det kan godt være, at vi skulle prøve at nøjes med at bruge stone pickaxe, og så ellers bare mine, hvad der er. Der er værd at mine sådan noget som kul her. Så derfor så giver jeg mig til at give en gang mere. Og så skal jeg også lige have skaffet noget cobblestone, så jeg kan lave nogle ovne ned til mit lækre lille sted. Sådan der er reset om 10 sekunder simpelthen, så nu gælder det altså bare om at få det gode ting, og så ellers bare være klar til at simpelthen jage de her hårde nogen her. Lad os prøve at se, de her, dem her, huha, jeg tror faktisk, at de folk, der var herinde, de er gået igen, så jeg behøver faktisk ikke at være så vild, men det er ikke fordi, der er så mange, der er bare slet ikke nogen i overfladen her. Det er ellers dem, jeg sådan skal prøve at se, om jeg ikke kan få fat i, når det er, jeg endelig er her ved et reset, at der er dem her kulblokke lige på overfladen, som man bare skal skynde sig hen og tage. Også det, altså, jo flere der også kommer ind og spiller, jo værre bliver det, så I må altså faktisk gerne blive væk. Jeg behøver ikke gå ind og spille på den her server her, fordi det betyder nemlig så nemlig mere til mig. Eller også så kan I i hvert fald lige vente med at gå herind, til I er sikre på, at jeg er ranket op, sådan så vi ikke skal slås om de samme. Det synes jeg, der vil være en skidegod idé. Jeg ved ikke, om der kommer nogen sådan... Hele tiden. Det ser det ud til, fordi til at starte med, der var der ikke så mange af dem her. Men jeg synes da bare, at der bliver ved med sådan at dukke nogen op hele tiden. Jeg ved det ikke. Sådan der, så rykkede vi simpelthen den her stone pickaxe i stykker,
Og så er der lige en der selvfølgelig. Men det er sådan set spændende nok, så lad os lige prøve at se, om vi kan få solgt noget her. Så dem der skal jeg ikke røre. Dem her kan jeg godt sælge, og dem her kan jeg også godt sælge. 64 giver det godt nok kun. 63 giver det kun. Puh, det er ikke fordi, der er for meget. Se her, vi har 438, så det vil sige, det er langt fra, hvad vi skal bruge. Så der er altså ikke andet for, end at bare købe, blive ved med at købe, og så bare få stakket op af de her kul og clay, og jeg skal komme efter dig. Dog så skal jeg lige tænke på, at jeg skal lige beholde noget kul til at kunne varme kunne varme alt det her kaktus her, når jeg endelig får lavet en ovn nede i cellen. Men ja, nu må vi se, hvad det bliver til. Nu tager vi i hvert fald lige og kører noget mere igennem her med en stone pickaxe. Jeps. Jeg gad virkelig godt, at der kom nogle flere af dem her kulblokke her, fordi det ser ud til. Altså, det er det dem, der giver bedst. Det er også klart, fordi at for 9 kul, der går der jo en kulblok. Sådan burde jo sådan være 9 gange mere værd. Nu har jeg ikke sådan lige regnet ud på det, men det kan være, at vi lige skulle se priserne, når vi lige kommer tilbage. Der. Boom. Men ja, det er ikke fordi, der er så meget, men det kan jo godt være, at man bare skal begynde at kigge ned i de næste lag, eller et eller andet, eller bare gå efter normal kul her. Fordi det giver jo også godt, altså var det en enkelt dollar per styk. Men selvfølgelig, hvis vi skal op og have, fanden var det 3.000 næsten. Vi skal næsten have mere for at lave noget, noget ordentligt brød. Så er der altså lang vej hjem endnu, må man godt nok sige der. Hold da op. Det kan godt være, man skulle se, hvor lang tid der er tilbage til, den resetter, og så holde lidt igen, sådan som man har. 7 minutter. Det gider jeg altså ikke vente på. Så kan vi lige så godt bare køre den færdig. Jeg sidder faktisk også lidt og tænker på, om det måske kan betale sig at bare købe noget træ i shoppen, og så simpelthen bare lave sin egen... pickaxes, altså når man alligevel kører stone, fordi hvad det giver, er det 35 eller 25 for sådan en her? Og så vidt jeg kunne se, så en lock eller et eller andet, den koster kostede $10 eller et eller andet, og der er der altså fire locks i. Og ud af fire locks, jamen der får du hvad, 8 sticks, altså. Og så hvis du så har noget cobblestone hernede fra og selv laver dem, altså så kan det da næsten kun være bonus at lave dem hjemme i sin egen celle. Det er bare sådan, jeg sådan lige går og funderer for at kunne tjene nogle penge, for ikke at skulle bruge dem på værktøjer, sådan, så man kan komme videre. Så det tror jeg lige, at jeg skal prøve at arbejde lidt på, når jeg er færdig her. Fordi jeg skal jo hjem og have en crafting table også, og jeg skal have en... Jeg skal også have i hvert fald have en ovn, hvis ikke mere. Så der røg den sgu. Så er det tilbage og få solgt. Ej, vi skal også have købt mad også. Alle de udgifter, der er ved det møg her, det er da godt nok skidt. 9 hver, ja, så giver det faktisk lige så meget som kul, de her block of coal. Jamen, så hopper jeg tilbage af. Det var ikke fordi, det gav så meget, kan man sige. Hov, nu glemte jeg at købe det der. Ergo, så burde jeg faktisk gå tilbage, men ja, det må vi lige gøre en anden gang. Jeg skal næsten også ned og prøve at sælge det der coke. Jeg kan se, at jeg har fået noget coke af en eller anden, og til, hvis der er sådan, du ser med dig, der har givet mig det, så tusind mange tak. Jeg så godt, der var en hen, mens jeg sad og minede, men jeg gav den altså bare gas med at mine, så ser jeg ikke sådan navn eller noget. Men i hvert fald, nu er vi hjemme i cellen. Bum. Og så skulle vi... Jeg kan jo ikke komme videre uden det lort der... Rip! Så lad os prøve at måske lige gå tilbage til den sorte ting, så købe noget, lige købe en eller to af de her locks her, og så derefter, så vil det nok være en okay idé at lave de her, hvad hedder det ting, lave de her ovne, sådan så man kan få en, sådan så vi kan få fat i en, et sted, hvor vi kan bearbejde det her sådan, hvad hedder det, kaktus, som vi har. Oakwood 5, ja, hvorfor ikke, bum, dem kan vi godt købe en, 2 stykker af, tror jeg, også godt købe 3, sådan der, 3 stykker, så har vi i hvert fald både til at kunne lave nogle,
nogle pickaxes, og vi har, så vi kan lave en crafting bench. Okay, så er vi her. Lad os lige prøve at se her. Hvis nu vi laver dem her om, bum, så har vi 12. Laver vi sådan en der, bum. Den sætter vi herover. Sådan. Og hvis vi tager de 8 her, så har vi altså 16. 8. Og så ja, okay, så får vi godt nok... Så kom, måske lige skulle lave en ovn først, bare lige for at være sikker. I hvert fald bare for at have en. I hvert fald, tænker jeg. Sådan der. Boom. Der. Sådan der. Yes, 2, 6, det var godt, vi gjorde det, fordi jeg manglede nemlig en for at lave en ovn, hvis det var. Men lad os lige se her. Så sætter den der. Putter den der i der. Putter dem her i der, så skal vi ikke tænke mere på det. Og så snupper vi det med ned. Og så tror jeg sgu, vi prøver at se, om vi kan få solgt noget dernede, inden vi lukker af for den her gang. Og så ellers, så det ellers bare at blive ved med at lave de stoffer, som man kan. Altså, vi kan gå ud og hente kaktus. Vi kan gå ud og mine. Og det er sådan set det, vi kan. Altså, man kunne jo også være smart og så prøve at sælge de her stone pickaxes, men mon ikke, at de andre folk, de har luret, at de godt selv kan lave dem meget, meget billigere end... End hvad de skal give for det ved mig eller ved shoppen. Sådan der, vi er klar til at komme afsted. Og hej, hvor det altså bare kommer til at gå nu. Det kommer til at gå rigtig stærkt, fordi vi skal løbe et sted, hvor der er meget PvP. Og I kender mig, jeg er ikke så god til PvP, jeg hader det faktisk. Men nu må vi se, hvordan det kommer til at gå. Ej, se, der er allerede folk, der har været her. Det er noget møg. Men nu skal det gå stærkt. Og jeg kan ikke løbe stærkt jo. Så det skal man lige tænke over, inden man løber herned, tror jeg. Sådan der. Sådan der. Og så bare hurtigt herop. Yes, tak. Sådan der. Okay, lad os lige prøve at sælge her. Okay, vi har en kaktus. Super. Hvad sælger det der for? $50? Oh, holy fuck. Det gav lige $250, det der, gutter. Fuck sat. Hvad med det her? Det sælger for 80. Altså bare alle 16, eller hvad? Ja, det giver 5 par stykker. Super. Bum. Hvad med brød? Hvad giver det? Det giver 30. Og sukker. Jamen, er sukker så ikke mere værd? Eller? Nej, det er det vel ikke. Der er kun 3 derpå. Ja, okay. Hvad med papir? Det giver også 30. Så er det da næsten det, der er bedre at lave det der så. End det er at lave brød. Eller er det bedst med brød? Nu er jeg da i tvivl. Nå, i hvert fald, vi satser på at kunne lave noget brød på et eller andet tidspunkt i hvert fald. Lad os prøve bare her, lad os se, vi skal bruge den vand, det er 1500, dirt, det koster 250 per styk. Holy moly. Hvis nu, at vi tager et par stykker, kul, 50, virkelig, kan man sælge det hernede? Nej, det kan man ikke. I hvert fald, vi skal bruge 1500 for det der, så det vil sige, hvis vi kører 3, 1, 2, 3, så har vi 3 dirt, så skal vi ikke tænke mere på det. Så lad os komme tilbage og få solgt. Det vil sige, at vi skal bruge 2.000 mere for at have råd til et seed og en water bucket. Jerib. Jeps, så er vi sådan set tilbage, og jamen det ser ud til, at hvis vi starter med at gøre sådan der, så har vi allerede nu startet det her med at skulle lave noget... og lave noget høsteværk. Det bliver i hvert fald meget spændende at se, hvordan det kommer til at gå. I næste episode, der tror jeg bare, at vi går ned og så får minet lidt igen. Jeg prøver at se, om jeg kan få minet lidt, eller minet lidt off-cam, for ligesom at komme lidt med os, og så få solgt, så vi kan komme i gang med at få lavet noget her. Måske lige få lavet den her, fordi det gav da okay godt, det der kaktus der, det var måske ikke helt dumt. Måske bare sige fuck det, og så prøve at gro det herinde. Der skal jeg bruge sand, eller hvad? Ja, jeg skal bruge sand. Selvfølgelig skal jeg det. Ej, hvor noget møg. Og jeg skulle have haft en chest eller et eller andet. Jeg skal have købt noget mere træ næste gang, jeg er nede i, ved shoppen der. Men i hvert fald, du skal have tusind tak, fordi du så med. Jeg håber, du ser med næste gang. Indtil næste gang, folkens. Hej hej.